Hvorfor er der brug for at tænke mere ledelse og organisation ind i sangen i Danmark? Det spørgsmål vil jeg gerne prøve at besvare. Først og fremmest så er det vigtigt for mig at sige, at der er jo masser af sang i Danmark. Der sker masser af sangaktiviteter, og der er masser af ildsjæle rundt omkring i Danmark, der gør rigtig meget for at fremme sangen. Men noget af det, vi også kan se, det er, at mange af ildsjælene brænder ud. Og når ildsjælene brænder ud, så sker der ofte det, at sangmiljøerne og sangaktiviteterne brænder ud med vedkommende. Det vil vi gerne gøre noget ved. Vi vil gerne gøre, hvad vi kan for at være med til at gøre ildsjælene, sangildsjælene og sangmiljøerne langtidsholdbare. Og det tror vi på, at der skal ledelse og organisation til. Der skal mere struktur til, der skal mere opfølging til, der skal mere samarbejde. Og vi skal lære og hjælpe hinanden med at tænke visioner og mål, samtidig med at vi tænker på, hvad det er for en forandring, vi gerne vil skabe. De ting kan vi hjælpe hinanden med, og det er vigtigt for mig at understrege, at ledelse og organisation ikke skal overtage kunsten, men understøtte kunsten. Vi ønsker at sammen med kunsten og ledelsen og samarbejdet og sikre, at sangen i Danmark kan blive løftet.